Værsgo. Da, det er udstillingen. Her er Liselotte Gabriel Pedersen, som, som jeg her præsenterer billederne her. Der er jeg gået sådan lidt ind i rækken af billeder til billedet Stjerner og Lam. Fordi de andre var solgt, så står de på gulvet, så er jeg lige gået herind. Og der er her Stjerner og Lam, som signalerer, at jeg har et tema om lam og stjerner, hvor lammene de sådan, de er der, fordi der har været biologisk krigsførsel i landet, udhører den slags, og derfor husker vi lammene, bliver mindet om dem. Og så er det lige der, at de jøder er valgt for nogen, for det er hvorfor han fik den der pilot på. Det har de ellers aldrig læst hos mig, men der er alle mulige skikkelser med, og de dukker op surrealistisk, så jeg kan ikke sige det, men når jeg ser de stjerner og lam, så kommer de der læskende, der er sådan, ikke? Og så er det det.